prøve at åbne. Hvad er det, Anders? Hvad er det? iPad! Nej, er det rigtigt? Hvordan kan I få en iPad? Ej. En iPhone 6! Nej, prøv at kigge på den. Hvad står der? iPad mini, Sejt. som er spritny og som kun er din. Sejt. Er den flot? Så mangler vi kun en kode. Mangler en strøm. Ja, den skal jo lige lades op. Det er nok godt en mini. Ja, men det var derfor, jeg havde købt det der cover, så snød jeg da lidt. Hvad er det her? Det er til brugsanvisningen. Man kan jo have den i en lomme. Mm. Er den sej? Dyr gave. Mm-hmm. Hvor mange penge koster Jeg har det? sparet sammen til den. 40.000. Nej, det koster den ikke. Er du glad for den? Ja. Godt. Så tænkte jeg, at du kunne tage den med på ferie jo. Den her. Mm-hmm. Kan den ringe? Nej, men den kan FaceTime, når du er nede på hotellet, ikke? Så ringer man. Mm-hmm.